Johnson her. Godmorgen. Velkommen til en ny video på Brise FC's YouTube-kanal. Det her, jeg har hørt noget om, Ronny, at du er... Er du verdensmester? Ja, tidligere verdensmester. Hvad er det? Et par gange. Det gør du ikke! Jeg er tidlig op i dag. Det er normalt ikke så god til, men når det står på turnering, så er jeg rigtig god til at komme op om morgenen. Fordi jeg ved, det bliver en super fed dag. Turen går i dag til vandet. Fodboldgolf, hvor vi skal spille afdeling nummer 4 ud af 6 på vinterturen. Og de fire bedste resultater på vinterturen, de gælder. Så fjerde afdeling, der er det altså virkelig vigtigt stadigvæk at få lavet et resultat. Jeg har klargjort bilen. Min yndlingsbold ligger klar. 5 reservebolde. Hvis vi nu skulle ramme en busk med en 2'er 9 eller et eller andet. Skoene er klar. Der er vand klar. Skiftetøj på grund af regnvejr. Ja, den her, den vil Brian, han vil ikke have, at jeg skal kigge i den her pose, fordi den er fyldt med snacks. Det er det fede ved at være fodboldgolfspiller. Altså, man kan godt lige spise lidt snacks imellem runderne. Et tips med dip en gang imellem, det tager man ikke skade af. Er det ikke rigtigt, Pallo? Momme, han har også lige fået lidt for meget tips med dip. Hvorfor er det, jeg ikke også begynder at spise mig ligesom dig? Det er underligt. Men ved du hvad, det sker der ikke noget ved. Men husk at like videoen, hvis I glæder jer til at se med, hvordan det går i dag. Så vil jeg køre dig ud af, og ved du hvad? Jeg skal faktisk sammen med vores verdensmester, Anders Bollerup fra Brise FC. Ham samler jeg op på vejen. Jeg sidder her på Give Station og venter på Anders Bollerup. Lige mens vi venter på ham, så kan jeg lige lave en lille rundtur af, hvad vi har med i bilen til i dag. Altså, jeg har et glas vand, som jeg har drukket. Så har jeg noget sprit. Det er selvfølgelig vigtigt i de her tider, at man passer på sig selv og andre. Så har jeg den store pose Klikmix. Det er altid rart at være forsynet og ikke gå ned på sukker. Så har jeg en knoppers med til min morgenkaffe lige om lidt. Du vil gerne vide, hvorfor jeg godt kan lide fodboldgolf. Det bliver et langt spørgsmål. Eller det bliver et langt svar. Det kan jeg snakke om i lang tid. Men en af de allerfedeste ting ved fodboldgolf, det er, at alle kan spille det. En af mine yndlingsvideoer inde på Brise FC's YouTube-kanal, det er faktisk Pallo og Momme, der spiller fodboldgolf på Maldiverne. Så ser vi også... Ja. Det viser virkelig, at man kan spille det alle steder, og alle kan spille det. Selv Pallo og Momme kan være med. Ej, det er godt skud. Prøv at se. Det var faktisk et rigtig godt skud, det der. I dag som i dag, så ville Momme i hvert fald kunne være med. Ja, det er jo... Jamen prøv at se, det er jo ikke engang et forsøg. Hvad er det der? Nu tager du kamera, og jeg skal ud og hente bolden. Fordi der er en A og en B-række. Pallo, så skulle vi måske have haft en C-række. Jeg bliver så inderligt lykkelig, hvis jeg gør det. Altså, hvis han træner lidt, så har han mulighed for at komme med i B-rækken. A-rækken er selvfølgelig for de spillere, som har spillet i rigtig mange år, og som træner meget, og som gerne vil udfordre sig selv mod de allerbedste i verden. For eksempel en dag som i dag, selvom det er en vinterturnering, så tror jeg, der er 8 spillere med fra verdens top 20, og det fortæller bare lidt om niveauet i Danmark. B-rækken er for mange nye spillere, for de spillere, som gerne vil prøve sig selv mod dem på deres eget niveau, og der skal være plads til alle i fodboldgolf. Det er så fedt at se, at folk, som måske ikke har spillet fodbold, kommer med ud og spiller fodboldgolf, og har lyst til at deltage i en turnering også. Fordi der er rigtig meget socialt i fodboldgolf. Så jeg glæder mig til, når Pallo og Momme engang kommer hjem, at I skal med ud til turneringen, og jeg lover, at der også bliver plads til dig, Pallo. Vi skal nok lære dig nogle tricks inden. Men lige om lidt, så kommer Anders Bollerup. Han er faktisk på vej her. Kan I se ham? Han ligner en rigtig sportsmand. Han har sikkert lige været inde ved bageren og fået nogle kager med og noget. Han smiler. Han har opdaget, at han bliver filmet. Godmorgen! Sig til de andre, at jeg er på vej. De ryster i bukserne allerede nu, fordi du kommer. Det ved de ikke. Det ved de ikke. Har vi lige en halv times træning, og så ja. Ser vi, hvordan vi udkender den bane. Ja, det er jo lidt anderledes, fordi normalt, når vi er til turnering, så har vi forberedt os utrolig godt og har lært banerne sådan lidt at kende. Men i dag der er vi er lidt på bar bund, skal vi ikke sige sådan. Udfordringen ved vinterturen, ikke? Man ved ikke helt, hvad man lige møder. Men også sjovt lige at se nogle nye baner. Ja. Det er fedt. Vandet fodboldgolf. Det skal faktisk siges, jeg spillede en turnering i vandet fodboldgolf for 8 år siden. Og så har du jo snydtrænet. Jeg har snydtrænet. For 8 år siden. Så vi glæder os til at komme ud og spille. Så er vi ankommet til vandet fodboldgolf. Og go-kart. Vi har lige tid til en træningsrunde. Vi skal spille sort tee i dag. Den svære bane. Det er altid fedt at komme ud til nye baner. Er I klar til træningsrunde? Tak skal du have. De sorte sten, Anders.
Så er Anders i gang. Det er her morgenmad. Ronnie Ronson. Lige midt igennem. Sådan gør man. Så er vi i gang. Det er desværre kun træning. Spil det der. Hold 11. Der er ingen sø der, vel? Vi skulle have filmet noget mere her i træningsrunden. Det er allerede hole one nummer 2. Træningshul nummer 12 blev hvor runs of bold. Nej. Hole one mere. Det når vi ikke at træne i dag, med. Altså, Anders han viser lige, hvordan vi skal gøre. Hvad? Der er slet ingen forhindring her, Anders. Er der en bunker? Sten? Er det hul? Ja. Det er ingen udfordring. Er den out dernede der, ikke vel? Ej, der var ingen outpæle overhovedet. Det er meget godt spil. Ander! Ander! Så er det jo bare en fugleflugt. Vi nåede til sidste hul på træningsbanen. Der er ingen regler. Det skal bare i hul. Tæt på, men nu er vi klar til turnering. Hvad er forventningerne, Anders? Jamen, forventningen er at tage til dig, fordi her i træningsrunden har vi set, at du fører 3-1 i hole in ones. Så... Ja, og det er jo det, det handler om. Altså. Det var det for mig. Det var 3 runder. De var egentlig meget stabile, men der var ingen af dem, der var imponerende. En minus 8, minus 6 og en minus 5. Anders Pollov fra Prisa FC imponerer derude. Så nu tænker vi, at vi lige går ud og fanger de sidste huller, så I i det mindste får lidt godt spil med i dag. Det er Anders på hul 15. Lars og Jens ligger der og hygger. Smukt. Sikker birdie. Jeg satte min femmer derfor. Du skal bare til nummer 3. Ligger perfekt her til endnu en birdie. Det her kan blive det sidste skud i turneringen. Sikker 4. Det skal man have på Holland. På grund af corona, så står der ikke en 300-400 tilskuer herude. Det gør der normalt. Det er ikke tilladt, at de må komme i dag. Det er ikke fordi, det er koldt og flere. Nå, hvem bliver nummer 2? Jens. Det var Jens. Tillykke, Jens. Tak. Nå, Anders. Det var 4. afdeling, vinterturen. Din anden sejr. Jeg har kun en enkelt. Jamen, det er godt. Så det vil sige, jeg tror, du kommer foran på ranglisten nu. Ja, det er godt. Det er vigtigt. Så mødes vi i Skyby næste søndag. Jamen, der har du jo hjemmebane. Til 5. afdeling. Du har jo hjemmebane der, så ja. Du må jo være stor favorit. Det tænker jeg. Alt andet ville være skuffende. Spændende. Men, fed dag i dag. Fed dag. Lidt regn, men alligevel er 42 tilmeldte og kommer ud og spiller sådan lidt regnfuld søndag. Super fedt. Tusind tak for i dag. Husk at gå ind og abonnere på kanalen Prisa FC. Så er jeg kommet hjem til Aarhus igen. Synes jeg har fortjent tips med dip. Så kommer jeg hjem, finder ud af, der er ikke mere dip. Jeg håber, at Vandergift og Midtland de kan vinde nu. Status på dagen var, at jeg sluttede på en 6. plads. Anders Bollerup fra Prisa FC tager sejren. Så det var vigtigt, at vi fik endnu en sejr til Prisa FC. Tusind tak, fordi I har set med. På gensyn.